Hej. I den her video der vil jeg vise jer, hvordan man monterer en pære i vores MIP6 lamper. Det er sådan, at vores MIP6 lamper, de er ganske smalle, og så kan man se her, at GO10-pæren den er enormt tæt på selve lampehuset. Og det gør, at i og med at fatningen er et godt stykke nede, så kan man ikke holde ved pæren hele vejen ned til fatningen. Så man kan ikke virkelig have fat i den, samtidig med at man rammer fatningen og får drejet pæren på plads. Det giver så selvfølgelig lidt udfordringer i forhold til at få monteret pæren. Men der er medleveret sådan en sugekop her. Og sugekoppen den var fin i forhold til de gode gammeldags halogen GO10-pærer, fordi der var en, en ren glasfront, hvor sugekoppen nemt kunne fange på. Der er så nogle LED-pærer man kan få, hvor man har den samme slags glasfront, hvor man kan se, her kan du nemt få fat, og så kan du ligesom holde øje med, hvor er pælerne, få den sat op, og lige holde den på plads, pres og dreje, og så sidder pæren fast. Så ved de pærer, der er det ikke noget problem. Der er så selvfølgelig andre typer pærer. Der er sådan en som den her, hvor at man ligesom har en plastfront, der varierer i overfladen. Og her, vi ser om vi kan få den på her. Her har den sådan okay fat. Man vil godt kunne få den op og måske lige presse lidt ekstra på selve pæren og dreje. Så har vi sådan en som den her. Den er lidt sværere, men hvis man prøver, kan man måske godt. Så den vil ikke. Den kan vi lige stille herover. Så har vi sådan en her. Den ligner i princippet den her, men ikke helt. Lad os se om den kan. Den kan også godt få fat. Så man kan ikke sige, at bare fordi det er en LED-pære, så vil sugekoppen ikke kunne bruges. Men man kan godt støde på en LED-pære, der har en front, der gør, at man ikke kan. Og hvad gør man så? Jamen der er nogen, de har held med at dumpe den ned og presse og dreje. Det er den måde, jeg gør det på, men det kan også være ganske besværligt. Så hvis man gerne vil, kan man stadigvæk gøre brug af sin sugekop. Og jeg vil prøve at vise jer, hvordan. Nu har vi lige. Hvis man tager noget tape, og her må det gerne være det her, hvad kalder man det vist, englehud, altså den lidt mælkeagtige tape, fordi den er nemmere at få af igen. Hvis man tager tapen her og sætter på herop, sådan så den ligesom går ned på den måde, så tager man sin sugekop og sætter den på. Det er lidt svært at vise. Så tager man tapen og kører hen over sugekoppen her. Så presser man sugekoppen i bund og kører tapen ned på den anden side. Så har man sådan, det ser sådan her ud. Så skal man lige have revet tapen af. Vi tager lige en saks. Lige her på den anden side. Sådan. Så har man sådan en her. Nydeligt ser det ikke ud, men lad os se om det fungerer. Så kigger man selvfølgelig på sine 2 tapper her. Og så kigger man op på selve fatningen. Og så prøver man ligesom at give sig selv en indikation af, hvor er det de her 2 tapper de skal ind henne. Så jeg plejer altid at sige, at jeg holder de 2 tapper lodret, og så prøver jeg lige at finde den lodret position her. Jamen det er cirka der.
og så stikker jeg den her ind, hvor tapperne er lodret. Og det kan selvfølgelig godt lige kræve, at man nu kigger lige efter, mens jeg selv står lige for. Sådan. Så er den inde. Så presser jeg lige og drejer. Og det man kan sige, det er til sidst, når man skal presse og dreje, så skal man ligesom primært presse på pæren og dreje samtidig med at man trykker. Men det der er fordelen ved lige at tape den her fast, det er at man har et styr, når man skal placere pæren. Fordi der har man ikke plads til at bruge fingrene langs siden af pæren. Det man så gør til sidst, det er, så klipper man den lige her op. Sådan. Så kan man tage sugekoppen af, og så skal man så have tapen af. Og her er det netop en fordel, at det er den tape, man kalder englehud, fordi den klæber lidt på en anden måde, sådan så den er lettere at få af. Det man så gør, det er, at man lige holder pæren fast, og så tapen, så den tager man sådan lidt fra side til side, presser lidt ind af, og så hiver ud af, og så til sidst så får man tapen ud. Der kan den almindelige klare tape være ganske besværlig, fordi det er som om den hæfter så godt, at den kan være svær at få ud. Her igen, presser lidt ind, tager lidt til side, og så har vi tapen ud. Og så er pæren monteret i MIP 6. Og det gælder selvfølgelig både for pendlen her, for væglampen, bordlampen, gulvlampen osv., at det er den metode, man kan bruge. Det var det hele. Montering af GOT-pærer i MIP 6. Hej igen.